Jeg vil gerne fortælle om mit liv. Jeg har haft en meget dum barndom. Jeg har haft en dårlig barndom lige siden jeg blev født. Min mor, da jeg var helt baby, har min mor råbt af min far i toget, hvor jeg bare græd, og min mor hun blev bare ved med at råbe, og der var folk, der kiggede på hende. Så har jeg været på børnehjem, fordi der var nogen, der troede, at min far havde gjort noget ved mig. Og så den skole, jeg gik på, der bliver jeg mobbet. Jeg blev mobbet rigtig meget af mit liv. Så har jeg gået på en efterskole, hvor jeg også blev mobbet. Det var virkelig hårdt, og jeg græd nærmest hver dag. Og jeg har selvmordstanker. Det var så Charlottes historie. Håber I vil tage godt imod hendes historie, og tage godt imod hende, for den hun er, fordi hun er virkelig en god veninde for mig. Det er derfor, jeg sidder sammen med hende nu, fordi mig og hende, vi har det så sjovt sammen nu. Og vi har tænkt os at lave vores videoblogs til dem, der gerne vil følge os. Og hvad vi går og laver, og hvordan vi har det. Ja, og hvordan vi har det. Det var så det.